Hej. Vi skal lave en lille åndedrætsøvelse. En lille simpel åndedrætsøvelse, som hedder det kvadratiske åndedræt. Det er en øvelse, der kan hjælpe dig, når du mærker angst, bliver nervøs eller stresset. Når de her følelser, de føler, jamen så er det en rigtig god idé, at man kan finde ind til en ro i sig selv. Og det kan den her lille simple øvelse hjælpe til med. Jeg vil først fortælle, hvordan den foregår, og så kan vi bagefter lave nogle omgange af den sammen. Start med at lægge din ene hånd på maven, så du kan mærke, at du får vejrtrækningen helt ned i maven. Og så trækker du vejret ind gennem næsen, mens du tæller til 4. Så holder du vejret, mens du tæller til 4. Puster lige så langsomt ud gennem munden, mens du tæller til 4. Og så holder du igen vejret, mens du tæller til 4. Og så har du lavet en omgang, og dem vil vi nu lave 3 af sammen. Så start med at lægge din ene hånd på din mave. Træk vejret ind gennem næsen. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4. Pust ud gennem munden. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4. Træk vejret ind gennem næsen. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4. Pust ud gennem munden. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4. Træk vejret ind gennem næsen. 2, 3, 4. Hold vejret. 2, 3, 4. Pust ud. 2, 3, 4. Og hold vejret. 2, 3, 4. Og så har vi lavet 3 omgange af den. Og blev du afslappet, men så kan du lave nogle flere af dem. Og det er en, man bliver bedre til ved øvelse. Så prøv at øve den hver dag, og du kan øve den alle mulige steder. Og når de her forskellige følelser opstår, jamen så prøv at bruge den. Og jo mere man har trænet, jo hurtigere finder man tilbage til den ro i sig selv. Så god fornøjelse, og have det godt.